når kirkeklokkerne bimler over byen, og orglet indenfor i kirken stemmer i, er det som regel lige med søndag formiddag og almindelig gudstjeneste. Men lige præcis denne søndag i Skagen, 30 kroner anden gang, er auktionarius også kommet i kirke. 10 kroner blev budt med det samme. 20 kroner er budt. Folkekirken og den kristne kirke har altid hjulpet mennesker i nød. Der er 5 stykker i. Så efter dagens høstgudstjeneste er der derfor auktion over alt fra pærer og æbler til hjemmelavede boller. Og 40 kroner. Alt sammen medbragt af kirkegængerne. 45 kroner. Auktionen er nemlig en indsamling i forklædning og 50 kroner til fordel for Folkekirkens Nødhjælp og deres arbejde for at hjælpe flygtninge fra Syrien. Der viser kirken sig i overensstemmelse med dens budskab at være situationsorienteret. Altså hvis der akut dukker noget op på verdens scene, som kalder på vores indsats, så agerer vi derefter, og så indsamler vi til det formål. 50 kroner første gang. Og købekraften fejler tilsyneladende ikke noget i Skagen, heller ikke hos Tove Schmidt. 225 kroner brugte hun på 2 poser boller og en lønkrans. Det gør man jo gerne, når det er så godt et formål. Ja, det går jo til velgørende formål, ikke også? Så det synes, det giver man gerne. Alt i alt ender auktionen og kirkens indsamlingsbøsser og 40 kroner anden gang med at indbringe lidt over 3.000 kroner. Mange begge små gør en stor å og måske en stor flod. Og når alle andre kirker i landet og andre mennesker med hjertet og det rigtige sted giver penge og også indsats, det behøver kun måles i kroner og øre, men så tror jeg da på, at det gør en forskel over for de her mennesker.